Okay. So, I'm Dan Mustard Podcast. Yeah. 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 Jeg hedder Morten Spiegelhauer. Jeg kommer fra TV2. Du er offentlig sikker chatkonsulent. Ja. Hvad pokker er det, du har gang i? Det er faktisk en musikvideo. Hvor hun skal tage din tidsmand frem og suge på den. Nej. Det er jo det, vi har talt om. Vi har talt i detaljer om, hvordan vi skal til at have sex. Jamen, det er jo ikke sandt.